Jeg hedder Markus. Jeg går på min skole. Jeg har lavet en lærmaske. Så tegner I... Ved du hvad? Lige det, I ser. Jeg har simpelthen befriet solen og sat den op til havoverfladen og afleveret den til fuglen igen. Og den her cirkel, den her med... Jeg ved ikke, hvad du skal tage tegne den vel et sted, for eksempel der, så kan du nå. Ja. Så bliver det jeres bronzealder.